Det er vist ikke nogen hemmelighed, at jeg rigtig godt kan lide at lave ting her på kanalen, og lige siden jeg lavede min idélampe, fik jeg sådan en mærkelig slags kærlighed til lamper. Men altså ikke på nogen ulækker måde overhovedet. Og ja, jeg vidste bare, at jeg måtte lave en lampe igen. Noget jeg også rigtig godt kan lide, det er at tænke ud af boksen og udfordre mig selv kreativt. Så siden jeg rigtig godt kan lide at lave ting, elsker lamper og at tænke ud af boksen, vil jeg simpelthen lave en lampe, som tænker ude af boksen. Bogstaveligt talt. Så ja, det er præcis det, vi skal gøre. Vi skal simpelthen lave en lampe, som tænker ud af boksen. Det her er min kære boks, som jeg fandt på et loppemarked. Så har jeg så min lampe. Nej, ikke lampe endnu. Lampen, det er simpelthen den her, som skal tænke ud af boksen. Så jeg laver sådan nogle huller, der er et hul her. Og så er dens overkrop ude, sammen med hovedet, der så lyser. Og så er det sådan splinter og alle mulige forskellige ting. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang. Okay, så skal vi lige have den halshugget. Sådan der. Vi skal lige have monteret hovedet eller pæren og få nogle ledninger i, så den kan lyse. Ja. Ja, det vil være link nede i beskrivelsen til, hvor I kan købe sådan en knap her, noget heatshrink og faktisk også min forstærker, som jeg har brugt til at lave min soundbox. Slap af. Og hvis I køber noget via det link, så støtter I faktisk kanalen, fordi det er sådan, at jeg har partneret mig med Amazon til at få en lille procentdel, hvis I køber det via det link, hvis det giver mening. Så virker det sgu. Okay, nu her så skal vi bare lige få proppet en hel masse ting på, som sådan viser det med at være kreativ, det med at være at tænke ud af boksen. Og det skal sådan symbolisere, at magien den sker ikke inde i boksen, den sker ude fra boksen. At det var alt for den her video. I må meget gerne skrive noget i kommentarfeltet, hvad I synes om lampen. Jeg synes selv, at den er blevet rimelig fed og rimelig nice. Men ja, husk at like videoen, hvis I kunne lide den, og abonnere til min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så må I have det dejligt. Moin.